Generationen smæk på. Der er fuld smæk på. Er du sindssygt, det går stærkt, og puslespil, det er lige ved at hænge sammen. Vi kan starte fra en ende af. Vi kan starte med vurderingssystemet. Det var jo ikke en fejl. Nej. Det er igen samarbejde med BlackRock. Vanguard og BlackRock og alt det der, det er det samme. Hvor de vil købe alle ejendomme op på hele jordkloden. Vurderingssystemet, jamen det var de selv ude at sige. Skat, det var ikke en fejl. Det er som det skal være. Og det er jo fordi 2030-planen, yes, det er godt gættet. Og alle fansen står herude i træerne. Bum, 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 og svejer og lykkelige. Så ja, det er 2030-planen. Be happy. Du skal være lykkelig og ikke egen disse. Og det er simpelthen det, der bliver inventeret. Det er sammen med, de går efter kød og alle fødevarer. Det er lige meget, om man er veganer eller man er kødspiser. Vi er i samme båd. De putter MRAN i alle fødevarer, det er vedtaget i EU nu. Og det vil så sige, det er også lige meget, om du er til økologi eller til pesticidmad. Det kommer i alle fødevarer. Og der kan man jo så se, sjovt nok i går på samtlige nyheder, at nu vil Fødevarestyrelsen vil ind og kontrollere alle. Også privat. Dit hønsehus skal lige have et tjek. Vejboderne, der sælger noget, de skal også have et tjek. Yes, så det går rigtig stærkt, det jeg prøver på at sige. Det er det samme, når vi er inden for kryptoverdenen. Det går så stærkt lige pludselig. Altså, det skulle være rullet ud i 28, det bliver rullet ud i 24 nu. Bum. Og det er jo fordi, at de er simpelthen bange for, hvis I kigger over til Florida, der har de simpelthen forbudt vaccinen. Det er et biovåben. Den er forbudt i alle ledere, former og kanter nu. Det er et biovåben. Bum. Og hvis man så ikke har set Tucker Carlsons interview med Robert Jr. Kennedy, hvor han så fortæller om de 46 biovåben-labs i Ukraine, som russerne har heldigvis captured, destrueret, eller hvad de har gjort med dem. De har i hvert fald beviserne på. Men igen, det var igen noget, der havde med Dr. Fauci at gøre også, og hvor han også fortæller, at de selvfølgelig også laver vacciner. Så det hele det hænger sammen, der er smæk på, og hele puslespillet er ved at blive lagt, og de har travlt, fordi selvfølgelig vil der komme masseovervågning. Altså, der er der nogen, der vil vågne op, når børnene begynder at dø. Ikke? Jamen, jeg har jo bare givet dem det, som de sagde, jeg skulle give dem. Ja, det er flot, Hanne. Og der vil mor Hanne vågne op, og der vil hun simpelthen blive en kriger. Og sådan er det jo. Men vi kan også se Kasper Christensen, ikke? Altså, det er jo fantastisk. Vi har en kendis nu, som siger, jeg har fortrudt, at jeg har taget vaccinen, og jeg vil ikke tage den igen, hvis det var nu. Og det er jo dejligt. Der er nogen, der har lidt kuhunas, især kendis, for ellers har vi da stort set kun Sasline, som fra dag 1 af har stået og forklaret folk om 2030-planen, forklaret om det hele, og hun er nok en af de dygtigste til at komme ud med det. Altså lige meget, hvordan de har prøvet at tricke hende højre og venstre og angribe hende i interviews, så lægger hun ned med fakta. Så sådan er det. Det er ærgerligt, hun ikke får noget mere taletid, for hun er vitterligt skarp. Der er en fed podcast med hende og Kasper Christensen. Hun er knivskarp, og det er dejligt. Så hende har vi respekt for. Men puslespil går rigtig stærkt, og jeg vil også råde folk til at gå ind og læse 2030-planen. Men jeg kan bare se, at det hele hænger sammen, og så kan man jo så se på i debatten på DR, ikke? Der står Homo Henning inde og forklarer om, at vi skal have et carbon credit system. Yes, men det er jo allerede lavet nu. Det skal I bare vide. Og hvis der er ikke nogen, der tror på det, så har jeg delt det. Men jeg kan også sende jer links, hvis I ikke. Det er lavet i samarbejde med et firma, der hedder Ripple.
har jeg også snakket om før, og man kan også gå ind og se det på Redacted. De har faktisk også lavet program om det. Så al information er der. Igen er der ikke nogen undskyldning for at være en faktaresistent bums. Det er bare gå ind og så undersøge tingene selv, for det er tilgængeligt. Vi har ingen undskyldninger for at være evnesvage, andet end hvis vi sniffer for meget aluminium og drikker for meget fluorid og alt det der. Men altså, man kan også købe, i Matas kan du skulle købe en tandpasta uden fluorid. Det er ikke så svært, hvis bare man vil. Så sådan er det. Altså, hvis man ikke vil på McDonald's, så går man heller ikke på McDonald's. Sådan er det. Men ja, det går rigtig stærkt, og de har lavet den der app, og det er jo simpelthen en app, hvor at, vil du have et stykke kød, eller vil du have det, eller vil du ud og flyve? For du kan ikke alle delene på en gang. Og det er jo lige nuagtigt det, alle sølvpapirshattene har snakket om i årevis, og det var rigtigt igen. Så altså, udover at der står 13-0 i forvejen til sølvpapirshattene, så fortsætter det bare med at vælte ind. Og det er det, der sker. Det, der vil ske, det er, som jeg har en god ven, der sagde, han sagde, det er først, når folks børn begynder at dø, at folk vågner op. Og jeg tror, det er det, vi går imod. Og derfor så har de lige pludselig sat speederen i bund. Det går hamrende stærkt. Og puslebrikkerne, hvis man følger lidt med, de bliver bare lagt. Det hele hænger sammen. Homobevægelsen. Forgiftigt mad. Alt. Altså, og det er den ene vanvittige lovgivning efter den anden, som om det ikke var vanvittigt i forvejen. Og der igen må jeg lige adressere frihedskampen. Man deltager ikke i systemet, man vil nedbryde. Sådan er det. Altså, hvis man ikke kan høre det. Altså, du kan jo ikke. Og det alt det der partilort snak. Altså, det er simpelthen den største narhat. Altså, hvis I tror, at man kan deltage i et system. Altså, tror I de har lavet et system, man skal. For det første, hvis man skal deltage i et system, så er det deres system med deres love og regler. Det kan aldrig vindes på den måde. Det er umuligt. Så er det jo sjovt nok ikke gjort det på den måde. Det er et stort narrativ, alt det der med partier, og så er det fuldstændig lige meget, om det er Kærlighedspartiet, eller det er Folkefrihedspartiet, eller JFK, eller alt det der. Det er et stort svindelnummer. Sådan er det. Den anden ting er, man kan heller ikke vinde kampen. Vi skal have nogle stærke kvinder, der er i baggrunden og støtter op om mændene. Vi skal kende vores kønsroller, sådan er det bare. Mænd er født genetisk anderledes end kvinder, og sådan er det. Vi skal have nogle kvinder, der sørger for, at manden han vil beskytte hende, vil beskytte familien, vil befri befolkningen. Og det kræver, at der er en stærk kvinde i baggrunden, så manden kan få pumpet noget testosteron ind i årene og har noget at kæmpe for. Sådan er manden genetisk født. Og sådan er det. Og vi har hver vores roller. Det er lidt yin og yang, ikke? Wow. Det hænger sammen. Det er også derfor, det er en mand og en kvinde, der kan skabe det smukkeste ud af deres kærlighed sammen, ikke? Der kan lave et barn. Altså, vi skal lade være og ikke ture adressere virkeligheden. Så det er sådan, det er, og sådan det forholder sig. Så det, man kan ikke vinde den kamp. Man kan være soldier of love og kæmpe med hjertet. Og det er det, man gør, hvis man befrier folket og kæmper for dem, man elsker. Sådan er det. Altså, det er det samme, de har gjort i Frankrig, ikke? Altså, de har ikke i Nigeria nu. Nu trækker de sig ud i franske nazislavehandler, ikke? Og hvad hedder det? Og i andre afrikanske lande er det samme. Det er altså sket med nogen, der mander sig op og siger goodbye road. Og det er fysisk. Hvis det skulle komme som overraskelse for nogen i frihedsbevægelsen, så er det fysisk. Det er bare sådan, det er. Det kan man ikke rigtig ændre. Det er den eneste vej. Sådan er det. Der er nogen, der kæmper for ondskab. Der er nogen, der kæmper for kærlighed. Bum. Vi kæmper for frihed og kærlighed. Sådan det. Men det er fysisk. Du kan ikke sidde i Yemen eller i Syrien, og så sidde og så sætter du dig en rundkreds og begiver dig med en masse kærlighedsenergier, og så rammer bumpen ikke dig. Det er ikke sådan virkeligheden forholder sig. Så alt det der, det er tom snak.
Jeg er enig i den spirituelle verden. Jeg er enig i, at man skal tage en dejlig masse vejrtrækningsøvelser og få sit fix af DMT op i 5-øren. Det er fantastisk. Jeg er enig i, at man skal dyrke yoga. Jeg mener yoga, meditation, altså noget, det burde være fast på skoleprogrammet. Og det er det samme, hvis vi nu snakker om skoleprogrammet. Hvis grundloven var så vigtig, jamen, hvorfor fanden lærte de den så ikke i skolen? Hvis skattesystemet var så vigtigt at overholde, hvorfor lærte de den i skolen? Hvis lovgivningen var så vigtig, hvorfor lærte de den så ikke i skolen, som alle kunne den udenad? Det er fordi, det er ikke noget til... Det skal vi ikke bruge til noget som helst. Sådan er det. Men så frihedskampen, og hvis man skal stå sammen, så har jeg lige fået ligningen. Det er kvinder og mænd og samarbejde. Og så er det mændene, der skal ud i fronten. Sådan er det. Der er ikke grund til at lave om på virkeligheden. Selvfølgelig kan vi det godt. I vikingetiden var der også kvinder, der var ude at kæmpe. Altså, ja. Altså, hvis det er kvindens egen valg, herregud, så gør hun det. Sådan skal det heller ikke være. Altså, ja, og også vikingerne. Der var de første, der havde kvinderettigheder. Der er nogen, der ikke kender den historie. Sådan er det. Og det var jo fantastisk. Så lad os gå tilbage til vikingetiden, og så lad os få befriet befolkningen, så man kan sætte i en rundkreds og dyrke kærligheden i fred og ro, uden der rammer en bombe ned, eller der bliver sprøjtet aluminium og pesticider i luften for at blokke for solen, som virkelig er livsenergi. Nej. Vi skal blive nødt til at tage den her, og vi bliver nødt til at kæmpe, og vi bliver nødt til at forholde os til virkeligheden. Og virkeligheden er Soldier of Love. Sådan er det. Alt det der andet kumbaya-snak, det kan vi pakke sammen til vores personlige udvikling, og så vi får stresset af og får nogle vitaminer og alt det der. Og det jeg vil sige, det er I klar? Sker der noget? Fordi, så skal I bare lige give mig et ring. Fordi indtil videre, så har jeg også sat speederen på den. Jeg har sat og nemmere travlt med at komme tilbage til Bulgarien. Nu tager jeg lidt smut til Rusland. Bum. Og så kan jeg lige rapportere det overfra, så jeg kan se, hvor dejligt de har det derovre. Men når jeg kommer tilbage, så skal jeg sindssygt hurtigt ned og have lavet min farm i Bulgarien. Altså, det kan godt være, at de laver vanvittige regler herhjemme. Det kommer aldrig til at ske dernede. Det kan jeg fortælle jer. Så, og jeg vil altså gerne have noget kød, noget frugt, måske lidt grønt, som ikke er fyldt med en vaccine. Jeg vil ikke have den. Jeg nægter at tage den. Og nu kommer det i fødevarene. Det er vedtaget. Altså, og der er stadigvæk ikke noget på styr her. Det er vildt. Altså, jeg vil gerne se de samme love og regler blive lavet i Bulgarien, eller nogle af de der baltiske lande. Altså, folk vil jo gå amok. Jeg snakker om, at folk vil slå nogle af de folk ihjel, som laver de regler. Det tror jeg er vitterligt. De vil sandelig blive sure. Men ja, der er en grund til, at nede i det spanske parlament, så siger de, jeg er ikke dansker. Det betyder, jeg er ikke naiv. Ha' en dejlig dag.